repetere, hvordan du finder den rigtige endelse på udsagnordet, når du skal oversætte en sætning til tysk. Lad os tage sætningen: Drengen køber en bil. Drengen hedder der Junge. Køber skal du slå op i en ordbog under at-formen at købe, og det hedder på tysk kaufen. Det næste du gør er at fjerne en, så har du stammen tilbage. Find så din oversigt over udsagnordenes endelser. Drengen er ental. Drengen er det samme som han, der på tysk hedder er. Vi finder stammen fra før, kauf, og endelsen er t. Nu er du klar til at gøre sætningen færdig. Der Junge plus stammen, kauf, plus t, kauft, der Junge kauft ein Auto.